fyret godt op under DR Byen, mine damer og herrer. Det her er quizzen med Signe Molde. Velkommen til, venner. I aften har jeg fornemt besøg af selveste Uffe Ellemann og Mogens Lykketoft. Velkommen til. Velkommen til, drenge. Tak. Det er godt at se jer. I har jo dystet som politiske modstandere i mange årtier. Og jeg har ikke helt kunne regne ud, hvem der har vundet flest gange, men jeg tænker, det vel må være Mogens. Han er i hvert fald den, der har holdt længst ude. Men det er jo også bare politik. Hvem går op i det? Ja. Det her, min herre, er mere alvorligt. Det er en quiz om ugen, der er gået. Så jeg håber, jeg fulgte en lille smule med. Det ser meget alvorligt ud, Uffe. Det gør mig bekymret. Jeg har været ude at rejse hele ugen, så det, jeg er ikke fuldt med. Det jeg har ikke haft tid til at læse avisen. Dårlig undskyld, det er der nok af. Prøv at vi kaster os ned med det samme. Vi starter med tre hurtige spørgsmål. Hvilket parti har denne uge underholdt med plakater, hedder det? Hvilket parti har i denne uge underholdt med plakater? Du skal ikke trykke nu, Uffe. Jeg har ikke engang stillet spørgsmål, jeg sagde bare plakater. Hvilket parti har denne uge underholdt med plakater så sjove, at DF har kaldt dem god humor, og Venstre har kaldt dem en tidlig aprilklang? Mogens? Socialdemokratiet. Ja. Ja. Det er god humor, det der. I ved godt, hvad der står med småt. Der står, hvis du allerede bor i Danmark, kan du bare blive siddende. Det er god humor. Hvem skal nu muligvis til at indstille sig på at dele fornøjelsen med pøblen, når der skal skyde styr i skoven? Uffe? Det skal kongehuset, fordi der er jo et gammelt kongeligt privilegium med jagt i skovene. Og der er en del af skovene, skal nu kunne lejes ud til pøbelen. Det var et helt korrekt svar. Kongehuset er selvfølgelig stadig det eneste, der må gå med våben på Storebæltsbroen. Skal vi huske at sige. Verden gik i stå, og landesorgen satte ind. Da kulturikonet Zayden Malik forlod hvilket kunstnerisk ensemble? Uffe? Beach Boys. Det er på en måde rigtigt. Du får ikke point. Svaret er One Direction, selvfølgelig. Og det undrer mig lidt, at I ikke har fulgt med i det. Yeah. Ifølge Metro Express har hele verden ellers været i chok over det her. Stillingen, den er allerede, mine damer og herrer, det er 1-1. Næste runde. Gå aldrig tilbage til infuser-runden, er vi nået til. Du skal ikke trykke nu, jeg skal lige stille spørgsmålet. Hvem er i denne uge blevet kaldt infuser? Og jeg kan berolige jer med, at det er ikke nogen af jer. Den er svær. Det kan jo så mange. Ja, det kan det nemlig. Uden folkelig opbakning er det også blevet kaldt. Er det Uffe Elbæk? Jeg tænkte, at I sikkert ville gætte på det, men det er forkert. Nå. Det er i hvert fald ikke ham, vi leder efter lige her. Det er nogen, der er vilde med spacereture og banner, og mindre vilde med islam. Nå, Pegada. Pegida, du er 8 point. Det er rigtigt. Det er nemlig Pegida. Det er den danske udgave af den anti-islamiske forening Pegida, der nu bliver beskyldt for at være en fuser, fordi nærmest ingen mennesker dukker op til deres demonstrationer. Og sige, ved du, eller i hvert fald næsten ingen. Ved du, hvad det står for, Pegida? Det ved jeg. Det står for... Men det er meget langt, vi kan ikke helt nå at komme ind på det. Patriotische. Patriotische Europäern gegen die Islamisierung des anderen Landes. Ja. Skal vi give Signe et halvt point? Ja. Nej, det er ydmygende. Og jeg har også øvet mig på det. Men prøv at høre, Bekita, ikke? De selv tror selvfølgelig, at de nok skal blive populære her i Danmark. Mm-hmm.
Dog så vil de nu til at ændre én ting for at få lidt mere succes her i landet. Spørgsmålet er, hvad er det, de vil ændre i Pegida? Hvad kunne I forestille jer? Det var en god idé at ændre. Gratis under. Hvad som helst for at trække. Flæskestegsmadder. Jeg vil sige, jeg tror, det vil være noget, der virker bedre, end det, de har tænkt sig at ændre. Det, de vil ændre, er noget, I begge to har. Karisma. Det er noget, nogle mennesker, andre, der også gerne vil have succes, de får det her ændret ved en numerolog. Måns? Navnet. Ja! Pegida vil gerne ændre deres navn. De vil gerne ændre det fra det ellers så uskyldigt klingende. Er du klar? Patriotisches Europäer gegen die Islamisierung des Abendlandes. Og så til det mere dansk og Braveheart-lydende navn for frihed. Desværre så rammer deres nye forslag ikke helt plet alle steder. Faktisk så lukkede deres afdeling i Aarhus for et par uger siden, og deres talsmand sagde i den forbindelse, og jeg citerer, jeg tror ikke, at det vil hjælpe at ændre navnet. Aarhus er nok bare en svær by at starte ting op i. Det er noget vrøv. Ja. Det er noget vrøv. Det siger jeg efter at have valgt 25 år i træk i Aarhus. Aarhus er en glimrende by at starte ting op i. Jeg elsker at give Aarhus skylden, og jeg må også sige, at hvis man nu absolut vil starte en hadegruppe op, så gør man det altså ikke i Smilets by. Ej. Nej. Næste runde. Det er Aarhus, ja. Og nu skal vi til en klassiker, som er, jeg kan altså ikke se, hvad det forestiller, når du har zoomet så langt ind på billedet runden. Vi har nemlig zoomet meget langt ind på en aktuel historie for den her uge. Så spørgsmålet er, hvad er det her? Det er Helle Thornings peruk. den måde. Altså, du burde komme med et comeback nu. Ja, det er nu, jeg skal... Ja. Ja. Det ligner jo en planet. Jeg kan langt væk. Ja, det er det ikke. Nej, det tænker jeg nok. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det har noget med Rusland at gøre. Ja. Det er Putins maveskin. Du nærmer dig på en eller anden måde noget, fordi det er en person, og den her person har medvirket til sådan et usædvanligt anstrengt forhold mellem Danmark og Rusland. Åh, det er den russiske ambassadør i København. Nej. Det er det ikke. Vi zoomer lige lidt ud. Det er en, der flere gange har vist sig i bare overkrop. Det er sgu da Putin. Og det kan du også se på øret. Jamen, jeg ved, det ikke er Putin. Altså, hvis jeg siger, det er ikke Putin. Men jeg giver det ret. Altså, det er... Han er leder, og han er en kontroversiel sejr her. Bjarne Riis. Ja! Bjarne fra Herning. Det er nemlig rigtigt, så noget jeg engang at sige det der med, at han havde slavet af en dårlig Tanderup. Det er nemlig Bjarne, der er blevet suspenderet fra sit cykelhold af sin russiske chef, Oleg Tenkov. Ja. Og det er, ærligt talt, lidt dårlig timing, Bjarne, at pisse russerne af i en tid, hvor vi er nået tættere på en atomkrig end på en ny dansk tur-triumf. Han har jo ikke flere penge, ham der oligarken, vel? Nej, han får ikke lov at få dem ud af Rusland. Nej, vodka-klovnen. Vi går videre til næste runde. Mogens og Uffe, nu skal vi til det. Vi skal nemlig til atomkrigsrunden. Vi kan også kalde det noget mere hyggeligt, som for eksempel... runden. For det har mildest talt været en uge med kold luft mellem lille Danmark og mægtige Rusland på grund af ham her. Rusland... Jeg har ikke stillet noget spørgsmål. Hvad vil du svare? Ruslands ambassadør i Danmark.
Ja, men det var ikke et spørgsmål. Ja, men der kommer spørgsmål nu her. Ja, nu skal I være hurtige og stille, mens jeg stiller det. Ruslands ambassadør, og her er der et point, hvis I ved, hvad han hedder, og kan udtale det rigtigt. Uffe? Herr Tinkov. Nej. Han hedder... Ruslands ambassadør, Mikhail Vanin. Ja, som i et debatindlæg sidste weekend skrev. Om at Danmark vil blive mål for et muligt atomangreb, hvis vi tilslutter os NATO's missilforsvar. Ja, og efter den bemærkning, så er vores politikere kommet med udtalelser, der har gjort os alle sammen en lille smule forvirret over, om vi befinder os i 2015 eller i 80'erne. Derfor så skal vi nu til lejen 80'erne eller denne uge. Ja. I to, I skal nu høre nogle citater fra danske politikere om Vestens forhold til Rusland. Og så skal I gætte, hvornår det er blevet sagt. I 80'erne eller i den her uge. Og til at fremføre citaterne, så stiller vi nu selvfølgelig om til quizzens Moskva-korrespondent Leif Davidsen. Er du klar, Leif? Er du klar? Ja, jeg er tuff. Ja, super. Og Leif, jeg skal lige understrege, at du befinder dig jo ikke i 80'erne, men du står lige ud på gangen her i DR-byen, hvor vi plejer at stille vores korrespondenter nu om dage. Er I klar, Mogens og Uffe? Jeg er klar, ja. Okay, her kommer det første citat. Spørgsmålet, det er så, og det gælder om at være hurtig på bosseren, er det sagt i 80'erne eller denne uge? Værsgo, Leif. Jeg tror ikke, at de i disse år går og planlægger et massivt angreb på Vesteuropa. Mogens? 80'erne. Lad os se, om du har ret. Jeg tror ikke, at Sovjetunionen i disse år går og planlægger et massivt angreb på Vesteuropa. Point til morgens, det var en anden. Det var de gode gamle 85, den stad, dengang I stadig var sådan forholdsvis optimistiske. Næste citat, og spørgsmålet er igen, er det sagt i 80'erne eller denne uge? Værsgo. Hvis der bliver krig her i Europa, så bliver det et ragnarok, som vil udslette os alle sammen. 80'erne. Lad os se, om du har ret. Hvis der bliver krig her i Europa, så bliver det et ragnarok os alle sammen. Ja, det var desværre forkert. Det var jo rigtigt både i 80'erne og nu. Ja, det kunne lige så godt være sagt på et tidspunkt som det andet. Ja, men det var Holger, der i søndags var ude med sådan et friskt forårsbudskab. Næste citat. Spørgsmålet er det sagt i 80'erne eller denne uge? Værsgo, Leif. Hele verdens sikkerhedspolitiske situation har ændret sig. Uffe? Nu. Lad os se, om du har ret. Hele verdens sikkerhedspolitiske situation har ændret sig. Det var til den gode side. Det var det nemlig. Det kunne også være sagt med endnu større ret i dag. Ja, ja, og det er jo det. Til den dårlige side. Ja. Men det var dig, Uffe, og det var her kort før. Og så du godt ud dengang, hva'? Der var jeg jo også glad for pokker. Det var fordi, det havde ændret sig netop til den gode side. Ja. Ja, ja. Og det er så det, der er blevet trådt tilbage igen nu. Ja. Det er trist. Ja, men det er sjovt, at... Når man ser på 80'erne i dag, så kan man nærmest ikke høre forskel på dig. Eller se forskel, Uffe. Synes jeg. Vi skal lige huske, inden vi forlader den her både hyggelige og uhyggelige runde, og sige farvel til quizzens Moskva-korrespondent. Du har faktisk fri nu, Leif, og tak fordi du var med. Leif. Ja, selv tak. Leif Davidsen. Herfra, det er byen lige uden for Kissens studie. Hej, Leif. Næste runde. Og så er vi nået til, jeg håber virkelig ikke, I får skæld ud efter det her runden. I må undskylde meget, Mogens og Uffe. Fordi jeg har tænkt lidt over, om jeg overhovedet skulle have inviteret jer. Fordi nu skal I to jo til at rende rundt og dukke jer hver gang I møder Birthe Rønn Hornbech. Hun er nemlig ret sur for tiden. Måske især på dig, Mogens. Hvad er det, folketingsmedlemmerne laver? For det er jo ikke politik, det overlader vi jo til kommentatorerne. Det er jo det, der er problemet. Politikerne er travlt. Men med hvad? Ja. Spørgsmålet det er nemlig,
Birte, hun er sur over noget helt bestemt, som politikere, de har lidt for travlt med. Så er det bare gæt løs. Det med at regne i halen på alle de kommentatorer, der fylder alle tv-programmer, og hvor man nu ikke bare har programmer... Jeg er ikke, hvad du er sur over. Birte er sur over. Det er Birte. Jeg kender Birte så godt. Og hun plejer altid at have en god pointe, når hun er sur. Fordi det seneste er jo nu, der er begyndt at komme programmer, hvor kommentatorer taler om kommentatorer. Ja, det har der været i mange år. Men det er forkert. Og jeg vil sige, det er sådan en lidt svær runde. Igen. Man må skyde løs. Jeg tror, hun mener, at man bruger for meget tid i udvalgene på at sidde og lave åbne samråd, i stedet for at lave lovgivning. Det gør hun helt sikkert også. Men det er ikke lige den ting, jeg leder efter, fordi vi kan ikke nå at komme omkring alt det, Birte er sur over. Så vi har valgt én ting, som I skal gætte. Det, jeg leder efter, det er en helt bestemt ting, Birte er sur over, at politikere medvirker i. Underholdningsprogrammer og quizzer og den slags. Yeah! Ja! Ja, vi har da hverken Uffe eller jeg været med i Vild med Dans. Jamen, vi er ikke blevet inviteret. Jo, ja, ja. Ej, det kan du så lige tænke lidt over, for du ikke er med nu. Ja. Birte, hun blev faktisk så sur over, at hendes kolleger deltager i underholdningsprogrammer, at selveste kulturminister Marianne Jelved, hun blev kaldt til samtale i Deadline forleden, for at høre, hvad hun siger til, at politikere stiller op i underholdningsprogrammer. Jeg siger nej. Altså, der er nogle serier, kan måske huske, der engang var en serie, der hed Elevatoren. Åh oh, ja, den der, der var jeg aldrig nogensinde deltaget i. Jeg sagde nej konsekvent. Et af de tilbud, jeg fik, det var, at jeg skulle konkurrere med Lykketoft om... Spørgsmålet er, hvad var det, Jelved skulle konkurrere med Lykketoft om? Jeg tror, det var at gætte på, hvad navnet var på den næste statsminister. Nej. Var det ikke det? Nej. Nå. Hvem der hurtigst kunne bunde et shot? der er min og Marianne altid. Ej, det var sådan et... Det er sådan et kvindejob, og det er noget med sengetøj. Hvem der kan smile mest overbevisende med nedadvendte mundvige? Læg dynebetræk på. Ja! Det er det. Det kunne jeg faktisk huske, fordi jeg lod mig lukke til det. Sammen med Peter Brixtofte. Det er nok 30 år siden. Så du var med? Du var ikke jeg var med, og jeg tabte også den der. Og I kan selv høre her, hvordan Marianne... Et af de tilbud, jeg fik, det var, at jeg skulle konkurrere med Lykketoft om, hvem der var hurtigst til at få dynebetræk på en dyne. Mogens, hånden på hjertet. Ja. Hvis du ikke havde sagt ja til at stille op i elevatoren og være, prøve at se, hvor hurtigt du kunne putte dynebetræk på en dyne, ja. Tror du så, du havde fået det job i FN? Altså, nu ved jeg jo ikke, hvor langt de har forsket tilbage, da de skulle vurdere, hvem de ville have. Altså, det kan da godt være, at de har spillet en rolle. Ja, muligvis. Ja. Og Susse, jeg vil sige, du var jo næppe blevet formand for Venstre, hvis du ikke havde været med i The Clifters. Det passer. Og se her. Ja, yeah. Du var nemlig rigtigt med engang. Og nu er der faktisk et spørgsmål, hvor I kan vinde point. Spørgsmålet er nu, hvilken akkord spiller Uffe i det klip, vi lige har set? Det kunne vi have bedst til. Perfidia. Nej, og du skal oversætte for mig. Jamen, det var et af Clifters... jubelnumre, og jeg indspillede Perfidia... Iført Johnny Reimers grimme lilla habit. Han selv vidste det ikke. Men... Det blev så vist til hans fødselsdag. Og han sad og nikkede med ind til, han tog, hvad fanden? Hvem er det? Men nu var spørgsmålet jo, Uffe, ikke hvilket nummer, men hvilken akkord du spillede på gitaren. Jeg kan kun en, så det har været et C-greb. Nej, du spillede faktisk slet ikke. Du fakede. Ja, jeg tænkte det nok. Jeg tænkte det. Jeg keder af det. Nej, prøv at høre. I skal vide begge to, at jeg er jo
utrolig glad for, at I vil være med her, men I skal bare lige huske næste uge lige at sige undskyld, når I møder Birte, ikke? Marianne, derimod vil jeg sige, hende skal I faktisk ikke være bange for der er nemlig et underholdningsprogram, man gerne må være med i for kulturministeren. Det er Marianne Jelved! Meget har jeg i hvert fald aldrig set Marianne Jelved svile før. Næste runde. Og så er vi nået til, hvorfor tror I altid, det kun er os, der har problemer runden? Dansk Folkepartis næstformand Søren Espersen udtalte for nylig følgende. Det er jo et problem, de har i alle partier. Og spørgsmålet her, det er selvfølgelig, hvad er det for et problem, som Søren Espersen snakker om? Det er det, når der er nogen, der tillader sig at udtale deres mening i uoverensstemmelse med partilinjen. Nej. Eller, altså, jeg skulle sige, hjælpe at sige det. Jo, det er også rigtigt. De har et ord for det her. Det er en bestemt type mennesker, og så er det sådan et kort nedsættende ord om de her mennesker, som er det... Landsbytosser. Ja! Det er landsbytosser, og det er noget, de selv kalder dem. Dansk Folkeparti er gået i gang med at sortere i deres folketingskandidater, så de ikke får såkaldte landsbytosser ind. Og det er for brug for at få mange nye kandidater ind, fordi de er et parti i fremgang modsat Venstre og Socialdemokraterne. Ja, hvis de skal rense dem ud, så får de brug for endnu flere. Ja, men de har i hvert fald brug for nogen i modsætning til jeres partier, som nok mere skal til at skille jer af med et par landsbytosser. Lad os lige høre, hvad stillingen er. Det står 5-4 til Uffe. Ja! Yeah! Jeg ved ikke, om du er træt af at blive drillet med det her, men jeg har så meget lyst til at sige, at jeg tror godt, vi kan sige, den er hjemme. Næsten. Prøv at høre. Det er en gamle joke. Er du træt af den? Det er fair nok. Det var ikke dig, der sagde det. Nej, det var det. Det var ikke. Det var Ekstrabladet. Ja. Jeg ved det godt. Og de er så fulde af løgn, så det tager jeg jo helt roligt, men jeg kunne jo godt have fundet på at sige det, og derfor, det er så frygteligt med alle de ting, man ikke har sagt, men hvor andre siger, det kan du godt have fundet på at sige. Det er tavlig journalistik. Ja. Men altså, det bekymrer mig lidt det her, fordi den der grimme pokal vil jeg ikke have. Så nu må jeg altså stramme dig lidt af, Måns. Ja, men prøv at, du er også, altså, det kan godt være, du fører en lille smule, men du kan sagtens nå at tabe. Ja. Det er sådan inden for usikkerheden, som de siger i Gallup. Ja. Vores vandrepokal. Nu kan du se et billede af den, fordi i sidste uge, så var det jeres gode veninde, justitsminister Mette Frederiksen, som var meget glad for den. Ja, kan jeg godt forstå. Og den kan altså lige din. Den ligner det der monument uden for Herning og Kronhammer. Reglerne i finalen. Det er ligner sådan også den oprindelige tegning til Sovjetunionens monument i Moskva. Ja, ja. Ej, det bekymrer mig en lille smule. Prøv at høre, drenge. Vi skal er det en urne eller en fakkel ovenpå? Man kan bruge den til, hvad man vil, hvis man først har vundet den. Reglerne i finalen er sådan her. Jeg fortæller kort om en historie, så stiller jeg et spørgsmål, så er der to valgmuligheder. Den, der hurtigst på bosseren, får lov at svare. Svarer man rigtigt, får man 2 point. Svarer man forkert, får den anden 1 point. Okay? Ja, okay. Skide godt. Okay. Her kommer finalen. Kender I det der med, at det er svært at finde ud af, hvad der skal i hvilken skraldespand? Så er I ikke alene om det, for det er nemlig også et stort problem for et helt folkefærd. Men er det befolkningen i Katar, der er blevet bedt om at holde op med at smide gamle luksusbiler i floden, i stedet for at få dem skrottet? Eller er det serberne, der er blevet bedt om at holde op med at smide deres håndgranater ud med køkkenskrattet? Bentleyer eller bomber, hvad siger du, Uffe? Det er serberne, der ikke må smide bomberne ud med køkkenskrattet. Det er det nemlig! Den
serbiske regering, der pænt har bedt sit folk om at holde op med at smide gammelt, ustabilt ammunition i skraldespanden. Og det sætter det jo en lille smule i perspektiv, for her i Danmark, der er det eneste ustabile, alle smider ud for tiden. Claus Riskær. Men serberne lader dog sikkerhedsspletten blive i. Ja. Og så måtte en presset hovedstad gribe til håndfaste metoder, der en af deres seværdigheder pludselig forsvandt. Men er det i Athen, hvor unge får et halvt års gratis offentlig transport, hvis de hjælper med at rense Akropolis, der blev dækket af graffiti under de seneste demonstrationer? Eller er det i Paris, hvor bilisterne nu på skift skal lade bilen stå en dag om ugen, fordi man på grund af luftforurening ikke længere kan se Eiffeltårnet? Måns? Paris. Det er desværre Paris. Bilfri dage, fordi man ikke længere kan se toppen af Eiffeltårnet. Og det er jo en utrolig smart måde at vurdere forureningen på. Når du ikke længere kan se høje ting, så er luften for beskidt. Og ja, jeg skal da nok lade bilen stå den dag, vi ikke kan se toppen af den lille havfru. Og så fandt vi i denne uge ud af, at vi i Danmark har lige uddannelse for alle, så længe man ikke sådan virkelig mener for alle. Men er det historien om en jødisk privatskole i København, der har udvist en elev, efter det viste sig, at barnets forældre var katolikker, der havde lovet for at få barnet ind på skolen? Eller er det en muslimsk friskole, der flere gange har sendt alle deres drenge på studietur til Mekka, mens pigerne måtte blive hjemme, jøder eller muslimer? Det er nu, vi skal trykke. Måns? Muslimsk friskole. Ja, det er korrekt. Friskole, der har brugt loven ved ikke at tage piger med på studietur. Mange har kaldt det for udansk og er sure over, at turen blev betalt af staten. Men hør her. Ja, de må jo ikke komme ind, vel? Nej, prøv at, det er nogen, der har været mandschauvinistiske og snydt med offentlige midler. Det er noget af det mest danske, jeg nogensinde har hørt. Det skulle ikke undre mig, hvis den rektor snart bliver borgmester i Farum. Det står lige. Ja. Ej. Nej, vi har en vinder. Undskyld, jeg troede, at vi skulle have sidebreak. Er I klar? Vinderen af quizzen, mine damer og herrer, det er 8-7 til Måns Winter. Efter påske er vi tilbage, hvor jeg får besøg af Martin og Lars Brygmann. Tak for i aften. Vi har egentlig længe gerne ville have hende ind som dommer, men hun er først ledig nu. Jeg synes jo, det er et modigt og et spændende valg fra DR's side. Og fornyelsen, det er en kvinde. Jamen, jeg har sagt ja til, at jeg skal være dommer i X-Factor.